Gulligøj, gullibør, gullibåd, trut. Ja. Gulligøj, gullibød, tager på trud. Nu slak off den største brud. Så kan du bruge din supersanser og finde frem til jeg i går fik konsumeret en overdåd i 63 minutter. Startede med gyldne perler, almas kaviar på blines med årgangschampagne. Efterfulgt af saftig wagyu kobe bøf, toppet med friskrevet hvid trøffel og afsluttet med delikat fugu sashimi anrettet som en blomst. Nå nej, du kender kun duften af Daily Post kantiner, som serverer kold med kedelig løgsuppe og udtør brød. Du er et stort brød, som kan slå virkelig hårdt, men før eller siden er du i den forkerte boldgade, og så bliver det virkelig mørkt, og du kan ikke skille hele denne fra skuggene, og så rammer du de forkerte, din supernår. Fortæl mig, Superman, bløder du? Jeg er hævneren. Jeg er natten. Jeg er Batman. Ja, så du tror, du har en fed kæft. Jeg har en fed kæft, alt for fed, fordi jeg siger det, og fordi jeg er Batman. Du er super hurtig, men jeg bevæger mig på en smartere måde, fordi jeg er Batman. Du slår hårdt, men jeg slår på en smartere måde, fordi jeg er Batman. Du tjener penge, men jeg tjener penge på en smartere måde, fordi jeg er Batman. Din udklædning er en joke, du har ingen lommer og opbevarer ingen nøgler. Hvordan kommer du ind derhjemme? Banker du døren op, klokken. Du må have det mest stressende vasketøjsproblem i verden. Et forkert program, og hele metropolis sætter i Hello Kitty pyjamas. Møder. Hvad mener du?